Det bliver så det sidste foredrag, jeg skal holde her i år. Og det er lige før jul. Og derfor har jeg tænkt at komme ind på julens principper, men at prøve at vise dem i et specielt lys. Jeg kalder mit foredrag i aften Flugten til Egypten og dåben i Jordan, eller mystik og åndsvidenskab. Og jeg vil gerne begynde med lysbillederne sammen. Vi skal lige... Tak. Papirer, som jeg muligvis også omtalte ved mit forrige foredrag her, jeg kan ikke huske, om jeg nåede det. Det er den katolske pater, som har fået Nobelprisen for sit store arbejde for flygtninge, hvilket han selv har påbegyndt på grund af det erfaringsmateriale, han fik som barn, selv som flygtning. Han fik og har mange gange fået det spørgsmål, hvad der i særlig grad interesserede de unge mennesker, som han havde med at gøre, og det er mange unge mennesker, han i sit arbejde har med at gøre. Og han svarede, at det, de i særlig grad interesserede sig for, det var teknik og religion. Jeg har tænkt meget over det svar. Fordi det ved første gang, man hører det, lyder meget ejendommeligt, det måske lyder sådan, så det er noget, der ligesom to vidt forskellige verdener, der ikke kan forbindes. Men jeg er klar over, at det svar, han der har givet, faktisk er noget, der i allerhøjeste grad har med fremtiden at gøre. Og noget, der virkelig kommer til at blive forbundet. Teknik og religion. Og at det netop efterhånden vil være muligt også at få unge mennesker i tale, når man er i stand til at påvise, at disse to verdener ikke er uadskillelige, men tværtimod i allerhøjeste grad har med hinanden at gøre. Teknik. Ja. Det er jo maskinernes verden. Det er en verden, som man mener helt igennem er baseret på intelligens, på materialisme. Det er der også i øjeblikket, for størstedelen. Og dog er det jo sådan, at der også er mennesker, som beskæftiger sig med teknik og videnskab, som ikke udelukkende er materialister, men som netop på grund af deres erfaringer begynder at se på livet i et større perspektiv end før. Fordi de er klar over, at teknik jo kun kan udfolde sig i overensstemmelse med livets love. Mennesker kan kun skabe maskiner, eller de andre former for skabelse, der udfolder sig inden for teknikkens verden, i kraft af et vist kendskab til livslovene. Hvis ikke de har det kendskab, så duer det, de skaber, absolut ikke. Men jo mere det er i overensstemmelse med livslovene inden for det fysiske område, desto bedre er det. Men det var altså at sige, det universelle love, der der ligger bag ved teknikken. Man begynder jo også mere og mere at arbejde med elektroteknik. Og det vil faktisk sige, at man der står på grænsen til en anden verden. For man begynder jo også at se, at hele universet er elektrisk. At de levende væsener er elektriske væsener. Og når det drejer sig om begrebet teknik, ja, så kan vi da bare se på os selv. Hele det fine maskineri, som vores egen fysiske organisme består af, kan der skabes nogen finere teknik. Når man tænker på alle de forskellige organers samarbejde i en sund organisme, når man tænker på hele blodkredsløbet, på åndedrættet, når man tænker på nervesystemet, når man tænker på alle disse fine funktioner helt ned i elektronernes og protonernes verden, og så hvor der er et forhold til jordkloden, til solsystemet, til mælkevejssystemet. Man tænker en vidunderlig teknik, der gennemstråler hele det univers, hvor i vi har vores oplevelse af hverdagen. Der er teknik bagved. Der er love bagved.
så er der det, vi kalder religion. Nu er det jo således, at mange mennesker i dag, når de hører udtrykket religion, straks mener den ortodokse, dogmatiske kristendom, eller i andre lande, den specielle herskende religion, med større eller mindre, baseret på større eller mindre dogmatik. Men det vil i de fleste tilfælde sige teologi. Og teologi og religion er ikke det samme. Teologi er noget, mennesker har lært senere. Religion, det kommer af religio. Jeg binder. Det vil sige, menneskets fornemmelse er for at være bundet til universelle, kosmiske, guddommelige kræfter. Jamen, der har vi jo teknikken igen. Vi kan jo der se, hvordan de to verdener i allerhøjeste grad har forbindelse med hinanden, når det også kan lykkes mennesket at finde frem til denne forbindelse. Jeg har indtryk af, at Martinus arbejde netop har så stor fremgang i Indien, fordi det viser de intellektuelle indre, at det er muligt at skabe forbindelse med deres egen religion, deres egen religiøse tankegang og filosofi, og så teknikens verden, lovmæssigheden i universet. Så lidt at ikke skal vedblive med at være mystik, men kan blive videnskab. Videnskab, der ikke alene beskæftiger sig med universets fysiske love, men også med de åndelige eller psykiske love, altså åndsvidenskab. Men åndsvidenskab, det er jo en videnskab, som beskæftiger sig såvel med fysisk som med åndelig teknik. Og ikke specielt med maskiner, men med de tekniske organismer og bevidstheder, som eksisterer i såvel makro som mellem- og mikrokosmos. Vi ser her et symbol af Martinus, hvor vi ser spørgsmålstegn for oven og for neden. Vi ser korsets tegn, og det har jeg også gennemgået i tidligere foredrag, hvorledes Martinus med korsets tegn ikke alene forstår bare det symbol, vi har inden for kristendommen, men taler om det som et ældgammelt symbol. Hvor disse to bjælker, den bærende bjælke og den bjælke, der bæres, samtidig er udtryk for to forskellige måder at sanse eller opleve på. Sansningen på tværs af materien og sansningen på langs af materien. Men samtidig er korset jo også et symbol på troen. Og selv den figur, vi ser her, den er udtryk for mennesket, som lever selv som et kors i den fysiske verden, og samtidig lever på sin tro. Det vil sige, det er der jo så mange mennesker i dag, der netop ikke kan gøre. De vil gerne tro, men de kan ikke blindt tro på dogmer. De vil gerne have indsigt, de vil gerne forstå. Jamen det viser jo netop igen denne forbindelse mellem teknik og religion. De vil gerne vide lidt om, hvordan det hænger sammen. Og det vil igen sige de love, som ligger bagved. Men det vil igen sige sansningen på langs af materie, som når det bare drejer sig om tro og dogmer, der må ende i spørgsmålstegn. Det vil sige, at menneskene enten bliver ateister og materialister, eller at de har, hvis det er muligt for dem, en blind tro og kan suggerere sig en eller anden form for dogmatik, eller måske mystik. De ser her et par tegninger, som illustrerer den opfattelse, som er ret almindelig blandt mange mennesker, når det drejer sig om mennesket og Gud. For det første, at det såkaldte onde, det er noget, der ikke har med Gud at gøre. Hvis man tænker sig i denne figur her som symboliserende guddommen og guddommens verden, så mener man, at det onde, det er noget, der er uden for Gud. Mens det gode derimod er noget, der er inden for guddommens verden.
Samtidig har man også den opfattelse, at det levende væsen, ligesom, at mennesket ligesom helt kan miste forbindelsen med Gud, og altså kan fortabes, som man kalder det. Og det er det, de ser skildret ved denne tegning her. Det er noget, som Martinus meget stærkt i sine kosmiske analyser viser, at sådan er det ikke. Det såkaldte onde er ikke uden for Gud, for der er intet, der er uden for Gud. Og menneske kan aldrig nogensinde miste forbindelsen med det guddommelige. For det er ikke et frit i luften et eller andet sted i universets svævende individ. Men at jeg er en del af evigheden, en del af guddommens jeg. Livet er ikke noget, det har. Livet er noget, det er. Det er væren. Og her har vi symbolet på væren. Og det væsen, som er, kan ikke pludselig ikke være. Men det er jo fordi, når mennesket tror sådan, så er det fordi, det identificerer sig selv med sin fysiske krop, som det kan se bliver lig. Men det er det jo netop, det kommer til at spille en stor rolle. Også menneskets stærkere og stærkere forståelse af de elektromagnetiske kræfter, og af disse kræfter eksisterer dets egen bevidsthed også. Jeg håber, at jeg i det nye år skal kunne holde et par foredrag for dem, hvor jeg også skal vise nogle interessante lysbilleder med hensyn til eksperimenter, man har gjort inden for videnskaben med hensyn til de elektromagnetiske kræfter. Eksempler og forsøg, som netop viser, at selve universets skabende, formende kraft, den er bagved alting. Den eksisterer i stråle og bølgeform. Og selve den fysiske materie og den fysiske form er kun en slags midlertidig materialisation af de kræfter, som eksisterer overalt i mange variationer, i ustandslige forvandlinger af de samme kræfter, de samme energier bagved den samme bevidsthedsudstråling, som er selve evighed. Men alt det er jo sådan set ikke noget nyt. Det har man jo også tidligere hørt om, men netop som mystik. Vi ved jo alle sammen, for det første er der noget, der hedder teosofi og antroposofi og rosenkreuzernes lærer, men vi ved jo også, at det, man lærer inden for disse åndsvidenskabelige retninger, hvor nogle af dem er ret gamle, de stammer helt tilbage fra de helt gamle mysterier i Indien, i Kina, i Persien og i Egypten. Alt sammen peger de egentlig tilbage til Egypten. Mysteriernes land. Jeg kaldte mit foredrag Flugten til Egypten og Dåben i Jordan. Og hvorfor netop disse to navne? Selve ordene flugten til Egypten dækker her over menneskets forhold til mystikken, til religionen. Den religion, der har både en såkaldt esoterisk og en eksoterisk side. Den eksoteriske side, det er den dogmatiske, det er den udadvendte. Det er den, som alle mennesker kan have forbindelse med, hvis de altså kan tro blindt og kan lade sig suggerere af. Og mystikken, den forbinder sig også med denne eksoteriske side af religionen, men bare som noget, der suggererer, som noget, mennesken tror blindt på, gennem deres religiøse instinkt og religiøse følelse. Så er den esoteriske side af religionen, den som har været i større eller mindre grad forbeholdt hemmelige loger, selskaber, indviede mennesker gennem tiderne, der har ikke været mange af dem, men de har eksisteret. Det vil sige mennesker, som havde kendskab i større eller mindre grad i forhold til deres indvielse, til det, der lå bagved mysterierne. Til de mystiske kosmiske kræfter, som mysterierne
var i stand til at afsløre for det væsen, der var modent dertil. Og al den mystik, den stammer faktisk fra Egypten, fra Keops-pyramiden og fra de indviede væsener, som i sin tid, meget, meget længere tilbage i tiden end arkeologerne i almindelighed mener, skabte denne pyramide og de indvielser, som fandt sted der, som ikke har nogen forbindelse med en kongegrav. Man har aldrig fundet nogen mumie i Keops-pyramiden. Man har fundet en kiste, men den har altid været tom. Og denne kiste har været i forbindelse med specielle indvielser, og den har aldrig været nogen kongegrav. Det er noget, som også inden for arkeologien og historien, en gang når man inden for disse videnskaber er modne til det, vil blive afsløret. Men foreløbig er det noget, man bare har beskæftiget sig med inden for kredse, der beskæftiger sig med okkultisme, hvilket jo igen vil sige den moderne form for mystik. Nu er det sådan, at Martinus faktisk ikke bryder sig om, at hans kosmiske analyser kaldes mystik. Ja, selvfølgelig må man kalde den, hvad man vil. Men når han selv skal give udtryk for det, så kalder han det åndens videnskab, kosmiske analyser, og bruger aldrig ordet mystik. Fordi han netop med sin specielle måde at arbejde på, efterhånden vil vise menneskene, at disse ting må blive, skal blive og vil blive videnskab, og efterhånden ophører med at være mystik. Fordi det moderne menneske, i hvert fald mange moderne mennesker, er nået til et stadium i deres udvikling, hvor de ikke mere kan komme på bølgelængde med den gamle mystik, men hvor de er modne til med deres intelligens, følelse og begyndende intuition at arbejde med den ånds videnskab, som efterhånden skal afsløre alle disse gamle mystiske ting som videnskab, som noget, der gælder som principper i det enkelte menneskes hverdag. Det er interessant at se, hvordan flere af de moderne forskere, videnskabsmænd, fysiske forskere, også begynder at komme ind på sådan en tankegang. Jeg har vist i tidligere foredrag blandt andet nævnt den store atomforsker, Nobelpristager Schrödinger, østrigeren, som nu lever i England. Han er meget interesseret i indisk mystik, og samtidig i sin videnskab, og kan ligesom se forbindelsen derimellem. Der har vi igen religion og teknik. De må forbindes, de vil blive forbundet. Og jeg tror, det bliver åndsvidenskaben, som netop bliver den faktor, som kommer til at vise, at disse faktorer ikke er uforenelige, men at de kan forbindes netop igennem menneskets på en gang modtagelige eller modtagende og skabende bevidsthed. Vi ser her det symbol af Martinus, hvor han viser igen korsets tegn, væsenets liv i den fysiske verden, men hvor han samtidig viser, at sansningen på tværs af materien kan føre til den logiske opfattelse af, at energierne ikke bare er en kaotisk tilstand, et kaos, som vi så på det forrige billede, men at der er en speciel ordning og logik og skala i alle de forskellige energier, der eksisterer bag univers. Men samtidig også den sansning på langsom materie, der ikke bare ender i et spørgsmålstegn, men forbinder sig med en opfattelse af de to principper, jeget og skabeevnen, som forbinder sig med grundprincipperne i universet, grundenergierne, som jeget med sin skabeevne netop er i stand til at blande på en sådan måde, at det kan skabe sig selv i tidens og rummets og formernes verden. X1, X2 og X3 er ikke noget, der kan adskilles. Det er en enhed, en tredel enhed,
som netop må eksistere som sådan, for at overhovedet kan eksistere liv. Et jeg med sin skabe evne og det skabte. Og det skabte ikke noget, som skabes af ingenting, men en stadig forvandlingens og fornyelsens verden. Og denne forvandling og denne fornyelse og de friheder, som de levende væsener er i besiddelse af, er baseret på jegets evne til at spille på disse tangenter, til at arbejde med de kosmiske energier i sin bevidsthed. Det er det netop sådan, at det jordiske menneske i øjeblikket arbejder med, og i hvert fald mange er begyndt at arbejde med energierne i deres bevidsthed på en sådan måde, at de ikke mere er modtagelige for, eller kan komme på bølgelængde med dogmatik, og heller ikke rigtigt med det, der bare er mystik. For deres intelligens og begyndende intuition, foruden deres følelse, kræver noget mere. Når nu en mand som Schrödinger henviser til Østens religioner, og til dette, hvordan man kan se, at man inden for disse religioner møder som meget en symbolik, som afslører kosmiske kræfter, så kan man sige, at det er for det første fuldstændig rigtigt, men for det andet, at det ikke er for slet nødvendigt at gå til Asiens religioner. Det kan vi også gøre. Men vi behøver som ikke at gå længere end til den fest, vi snart skal fejre. Julen. Juleevangeliet er også et mysterium. Alle evangelierne indeholder netop disse mystiske kræfter, hvor de på én gang beretter om begivenheder, som har fundet sted, samtidig med at de beretter om begivenheder, som finder sted. Men der, hvor disse begivenheder stadigvæk finder sted, det er ikke den ydre fysiske verden. Det er i en indre verden. Nemlig den skueplads, som er det enkelte menneskes egen bevidsthed. I mystikens verden, og den findes inden for alle religionerne, det er det sådan, at de væsener, som har skrevet, også evangelierne. Det tænker jeg mest på de oprindelige evangelier, hvor der i disse mange oversættelser og fortolkninger gennem tiderne er gået en hel del tabt, men alligevel det væsentlige er ikke gået tabt. De er skrevet på en sådan måde, så de altså indeholder både denne på en gang smukke og naive beretning, som nogen synes måske bare er som en legende, som et skønt gammelt eventyr om Jesus barnet, som fødtes i en stald og lades i en krybbe i Bethlehem, om Josef og Maria, om englen, som sang for hyrterne, om hyrterne, som kom, og de hellige tre konger, og om Herodes, der har hørt om dette kongebarn, der skulle fødes og følte sin magt truet, og netop derfor gerne ville redde denne sin magt, og derfor krævede, at alle børn i Bethlehem skulle dræbes, for så regnede han med, at også han også fik dræbt Jesus barn. Men det lykkes. Josef og Maria er flygtet med barnet til Egypten, og der at søge tilflugt og leve med Jesus barnet en tid, så det var beskyttet imod sin forfølger. Samtidig med, at det beretter om sådan en ting, som kan have fundet sted her i den fysiske verden, om de måske lige netop har fundet sted i den rækkefølge i alle detaljer, som det er skildret i juleevangeliet, det tør jeg ikke våge at påstå, og om det netop er sket lige nøjagtigt på den dato og på den tid af året osv., det er forholdsvis ligegyldigt. Det væsentlige, rent fysisk, det er, at Kristus og Jesus barnet blev født, at han voksede op og blev Kristus, at han blev en model for menneskene på, hvad det vil sige at være et menneske i Guds billede. Men selve denne beretning om hans fødsel og om alle disse forskellige begivenheder,
som godt kan have fundet sted, den er samtidig en beretning, og det er der, i mystikken ligger, om det, der finder sted i det enkelte menneskes bevidsthed. For på denne indre scene, der findes alle de kræfter, kosmiske kræfter og principper, som netop i et sådan mysterium kan personificeres som Jesus barnet og Josef og Maria og englene og hyrderne og de hellige tre konger og Herodes og flugten til Egypten og videre frem også til dåben i Jordan, til forklarelsen på bjerget, til Getsemane, til opstandelsen. Så langt kommer jeg ikke i mit foredrag i aften, men det kan jo være, at jeg så senere, måske ved påsketid og pinse, kan komme ind også på påskemysteriet og pinsemysteriet i kosmisk belysning. Men dette Jesus barn, som en personifikation i deres eller min eller et andet menneskes bevidsthed, er jo netop udtryk for de kræfter, som ikke kan nævne og gøre andre fortræd, er et udtryk for de kræfter, som er modtagelige for filosofi, for religion, der hvor det ikke er bare blinde dogmer, som efterhånden på mange måder ønsker at udfolde næstekærlighed og skabe evne til gavn for andre mennesker i hverdagen. Det Kristus også sagde, talte om på den måde, han sagde, at himmeriges rige er inden i eder. Der findes i os en sådan energikoncentration. Den er temmelig spæd endnu. Jamen så er det jo netop udmærket at have symbolet Kristus barnet. Kristus barnet er jo i denne gamle legende, julemysteriet, den passive hovedperson. Det væsentlige, det er ikke, hvad dette barn kan udrette i øjeblikket, for der er jo ikke noget mere hjælpeløst end en lille menneskebarn. Men det er jo de muligheder, dette barn rummer. Den forjættelse, der ligger i dette barn, som endnu er passivt, men den aktivitet, som det engang vil komme til at udfolde, til gavn for menneskeheden, jamen det er akkurat det samme med Kristus bevidstheden, der er som en slumrende spæd kraft i det enkelte menneskes bevidsthed. Den er endnu forholdsvis passiv, men at den beskyttes, det er netop så vigtigt på grund af de umådelige muligheder, denne bevidsthed har og vil få i særlig grad i fremtiden. Derfor må den beskyttes. Og det vil den også blive. Vi hører i den gamle legende om, hvorledes Herodes, da han havde hørt om dette barn, foranstaltede dette barnemor i Bethlehem. Vi hører om, hvordan han gjorde sig gode venner med de hellige tre konger, de vise mænd. Så disse vise mænd, eller hellige tre konger, de symboliserer også ganske specielle kræfter i det enkelte menneskes bevidsthed. Nemlig de kræfter, som er blevet påvirket, inspireret af de store religioner igennem tiderne. Så det, hvad vi kan nænde og gøre, og vi ikke kan nænde og gøre, det rent menneskelige i os, er ikke et produkt af religionerne. Det er et produkt af de erfaringer, vi har gjort igennem mange inkarnationer. Men religionerne har igennem disse mange inkarnationer, efterhånden som vi har været modtagelige for dem gennem de erfaringer, vi har gjort, så har de jo netop været inspirationskilder, hjælpere for os. De har netop hjulpet os til at kunne flygte til Egypten, til mysteriets land. For der hvor mennesket, der hvor de og jeg i tidligere inkarnationer har kunnet leve på den blinde tro, har kunnet blive suggereret af religionens dogmer og religionens mystik,
der har det kunnet hjælpe os igennem mange forfølgelser og besværligheder og vanskeligheder fra det såkaldte onde. Herodes mentaliteten. Dels den, som er os selv, og dels den, som vi har mødt udefra. Der ser vi jo netop, hvordan flugten til Egypten, og hvordan de hellige tre kongers hjælp til flugten til Egypten. For hvad gjorde de? De offrede guld, røgelse og myrra. Hvordan skulle den fattige Josef og Maria ellers have mulighed for at flygte til Egypten, hvis ikke de havde noget, havde nogen rigdom med sig? Hvordan skulle de kunne leve på en sådan lang rejse? Det kunne de. Ved hjælp af det, de hellige tre konger havde givet dem, offret til dem. På samme måde er det alt det åndelige guld og røgelse og myrra. Symbol på åndelige kræfter, som vi har fået gennem tiderne, gennem religionerne, som har hjulpet os, Jesus barnet i os, til den tilstand, hvor vi har kunnet påvirkes af mysterierne, påvirkes af dogmerne, påvirkes af den religiøse suggestion til at have kraft til at modstå det onde, vanskelighederne, besværlighederne gennem den blinde tro og gennem mystikken. Der ser vi, hvordan det der foregår eller beskrives i dette gamle juleevangelium, er noget, som ikke bare er gamle legender og eventyr, men som symbolsk og mystisk rummer en afsløring af principper, som foregår i det enkelte menneskes bevidsthed. Josef og Maria, det er jo også samtidig udtryk for det maskuline og det feminine. Men det maskuline princip og det feminine princip, det findes også i vores bevidsthed. De hellige tre konger omtaler det, ja. Så er der englene, der sammen for hyrderne, fred på jorden og blandt menneskene en velbehagelighed. Mange mennesker, som synes, at juleevangeliet måske er naivt og mest for børn og barnlige sjæl, fordi deres intelligens ligesom ikke rigtig kan inspireres af det. De har alligevel en fornemmelse af, at selve julens budskab, fred på jorden og blandt menneskene en velbehagelighed, det er noget, som forbinder sig med deres inderste længsler og ønsker om den tilstand, verden engang skal komme i. Vi synger også i en af de gamle salmer, lønligt iblandt os de går, om englene. Englene er ikke, som mange mennesker vil tro, hvis de tror på engle, mystiske, overnaturlige væsener. Og de behøver heller ikke just at fremtræde de hvide gevandter med hvide vinger på ryggen. Der ligger nærmest overtroen. Englene, de er også menneskelige væsener. Nogle af dem har måske nylig været mennesker i den forrige fysiske inkarnation. Nogle har måske været det for længe siden og er nu hjemmehørende i de åndelige verdener. Men det er jo væsener, som lever helt igennem i en elektrisk verden. Men en elektrisk verden, som ikke behøver at være langt borte. Lønligt de blandt os, de går. Ja, de behøver ikke just at gå, for det er jo ikke fysiske væsener. Men det vil sige, at de færdes, de findes i blandt os. Og lønligt, det vil sige usynligt, utilgængeligt for de fysiske sanser. Men selve den verden, der er deres, der er englenes, den mentale verden, den tankeverden, den er vi ikke adskilt fra. Hvis vi selv forbinder vores egen tankeverden med den. Himmeriges rige er ingen i eder. Det er ikke en sted, det er en tilstand. Og har vi denne tilstand, så kan vi også være forbundet med englenes verden. Og dermed med den hjælp og støtte igennem impuls og inspiration, som disse væsener kan berige os med i vores indre verden til gavn og støtte og hjælp for vores liv her i den ydre fysiske verden. Med hensyn til
flugten til Egypten. Så hører vi jo, at Kristus senere viser sig i Palæstina. Det er jo netop der, dåben i Jordan foregår. Og det er der, han senere fremtræder som det væsen, der bliver den verdensgenløser for menneskeheden, som han er blevet. Flugten til Egypten, det var det, de ser her på det næste billede. Det var det, der skildrede denne beskyttelse af Jesus barnet. Og som symbolsk betyder den beskyttelse af Jesus barnet i os, af den vordende Kristus bevidsthed i os, som jo netop befinder sig i stallen. Stallen, det er dyrenes verden. Det er dyreriget. Der har vi symbolet på den verden, hvor i Kristus barnet i os fødes og lægges i krybben, som er den enpolede enten hankøns eller hunkøns organisme, som vi har. Deres fysiske organisme er en krybbe, der rummer en vordende Kristus bevidsthed, og det vil sige et Jesus barn. Og dette Jesus barn, det har også været beskyttet imod Herodes mentalitet. Men nu er det ligesom tilværelsen i Egypten, i mysteriernes land, ikke er tilstrækkeligt netop for Kristus væsenet i deres bevidsthed. Derfor er de blevet søgende. Derfor er de ligesom glædet bort fra deres forhold til dogmatik og også til mystik. Og de længes efter at forstå, længes efter at få indsigt. Længes efter at udfolde de kræfter, der findes i deres bevidsthed til gavn for helheden. Og det betyder netop, at der efter flugten til Egypten kommer den tilstand, som netop er en tilbagevenden til Palæstina. Der hører man jo først om den 12-årige Jesus i templet. Et udmærket symbol netop, også på noget i os. På det væsen, som har studeret de gamle skrifter. Man hører jo det om, hvordan den 12-årige dreng gjorde de skriftkloge for bagsel. Kristus væsenet i os, i sin spæde tilstand, men efterhånden voksende tilstand. Det er jo netop det væsen i os, som er det søgende, som inden for mange forskellige religiøse områder og filosofiske områder har søgt og søgt, og efterhånden også har fundet noget, det føles af på bølgelængde med, har arbejdet med det. Det kan samtidig hænde. De taler med andre mennesker, og andre mennesker forbavses over deres viden, og hvor har de dog det fra? Og nogle mennesker føler sig tiltalt af den viden, de har. Andre gør det absolut ikke, men i hvert fald begge undrer sig. Der repræsenterer de den 12-årige Kristus i templet. Men det er jo bare et stadium på vejen. For studiet af åndsvidenskab har jo først virkelig betydning, når man ikke bare taler om den, men lever den. Når den kommer til at medføre en forvandling i ens bevidsthed, som gør sig gældende igennem de tanker, følelser og handlinger, der udfolder sig. På den måde, at det gør livet i hverdagen lysere og lykkeligere og bedre for omgivelserne. Der er det jo netop, at mennesket bliver en guddommelig medarbejder. Og det er jo det, der er symboliseret netop ved dåben i Jordan. Dåben i Jordan, det er jo symbol, ikke på vand. Dåben med vand. Det var nok det, Johannes gjorde. Men vi hører også tale om denne due, der dalede ned fra himlen. Det er bare et symbol. Og Kristus har selv sagt, I døber med vand, men der er også en dåb med den hellige og ild. Og det er netop denne dåb med den hellige ånd, som har så stor betydning. Og som Kristus barnet i hvert eneste menneske, eller det voksende Kristus væsen i det eneste menneske,
hvert eneste menneske efterhånden vil nå frem til. Hvad vil det sige? Det vil sige din noget stærkere fornemmelse af enheden med guddommen og af at have en mission. Ikke en mission i at gå ud og prædike, men en mission i, ved sin væremål, ved sin udfoldelse af livet i hverdag, sit forsøg på livskunst, at kunne være til gavn og glæde og hjælp for andre mennesker. Men for virkelig at kunne det, må man også have indsigt, må man også have viden, der er det ikke nok med bare at blive tro. Det er det jo netop, at teknikken spiller ind. Kendskabet til loven, det kendskab, som Schrödinger også ganske rigtigt sagde, fandtes i Asiens gamle religioner. Ja, det har jo været inden for alle religionerne i deres esoteriske side. For religionerne er jo skabt af væsener, som havde kosmisk bevidsthed, og er jo skabt faktisk på basis af de mysterier, som går helt tilbage til det gamle Egypten, i dets virkelige storhedstid. Ikke den tid, da faraonerne var degenereret til bare at blive magtkonger, men den gang, da faraonerne var på en gang konger og ypperste præster og virkelig indvigede væsener, som også kunne indvige andre væsener, som var modne til det, i livets hemmeligheder. Men den gang måtte det være mystik. Menneskene var ikke modne til at tage imod det på anden måde. Men det er det, flere og flere mennesker bliver i dag. Så vil de også kunne få at vide, at for eksempel et gammelt gudebillede, som det de ser der, fra et af Indiens store templer, Shiva med de tre ansigter, er udtryk for det guddommelige i dets tre aspekter. Også som det viser sig i det menneskelige. Nemlig det maskuline og det feminine og det guddommelige, som har det maskuline og det feminine bag sig, men fremtræder som en fuldkommen harmoni imellem dette maskuline og feminine. Det er jo det, som har været med til mystikken, og som faktisk kun forholdsvis få har været indviet. Men det er det, som også bliver naturligt led i Martinus' kosmiske analyser, den umådelige forvandling, som finder sted med det jordiske menneske. Som faktisk ikke, selvom vi fremtræder i maskuline og feminine organismer, som mænd og kvinder er 100% maskuline eller 100% feminine. Hver eneste menneskelig mand har også den feminine pol temmelig stærkt udviklet i sin organisme og i sin bevidsthed. Og hver eneste menneskelig kvinde har også den maskuline pol temmelig stærkt udviklet både i sin organisme og i sin bevidsthed. Og når jeg siger i sin organisme, så mener jeg dermed et organ, som findes bag hjernen. Det bærer den modsatte pol hos det jordiske menneske. Og hos manden vil det sige den feminine pol, og hos kvinden vil det sige den maskuline pol. Mennesket i Guds billede, som der er talt om, at vi skulle blive, det er ikke en mand, og det er heller ikke en kvinde. Gud er ingen mand, selvom vi har hørt om Gud som en mand, og selvom vi er vant til at sige Gud, han. Men Gud er ikke noget, han væsen. De siger her et andet gammelt mysteriebillede, og her er det fra den kristne religion. Og selvom mange katolikker vil kende sådan et billede, så vil jeg tro, at det er de færreste af dem, der kender selve den esoteriske sandhed, der ligger bag. Det er jomfru Marias kroning som himmeldronning. Det er den eksoteriske side, den der vender sig ud mod de blindt troende mennesker i de ydre former, hvor de har brug for alle disse dogmer, hvor de har brug for
ceremonier, hvor de har brug for alt det der. Men bagved alt det, der ligger de kosmiske sandheder, de kosmiske principper, love, og det er dem mennesket nu efterhånden bliver mere og mere modent til at lære at kende og lære at forstå og lære at bruge som en kosmisk eller mental teknik, ved hjælp af hvilket dette menneske efterhånden forvandler sig selv og verden til en verden, hvor der er fred på jorden og blandt menneskene en velbehagelighed. Det kan ikke ske på én gang. Det vil ske en gang i fremtiden. Det er det, juleevangeliet forjætter om. Og når vi fejrer julen, så fejrer vi jo netop forjættelsen om det, der engang vil ske igennem det Jesus barn, som vokser op i vor bevidsthed, som kommer til efterhånden at stråle tanker, følelser og handlinger ud, der er med til at forvandle den verden, hvor I vi lever. De ser på dette gamle symbol, Jomfru Maria, som himmeldronning, ophøjes til de høje himle, hvor vi ser faderen og sønnen ved hans højre side, og den hellige ånd symboliserer. Men de er jo bare symboler. Vor Herre ser ikke sådan ud. Og jeg tvivler også meget stærkt på, at Kristus har været så køn, som han ser ud. Det er, han var jøde, og jeg tror, at mange blindt troende mennesker i dag, som har deres specielle forestilling, måske samtidig en temmelig stærk glansbillede forestilling af, hvordan Jesus har set ud, de ville forbavses, undre sig, måske forfærdes, hvis de så, hvordan han så. Ja, de må ikke tro, at dermed vil sige, at han var grim. Det kan han ikke have været. Men han var jøde, han kan have haft en stor næse, han kan have haft netop det karakteristiske jødiske, som vi måske absolut ikke ville synes var kønt. Men hans øjne, de må have udstrålet noget ganske vidunderligt, menneskeligt. For det var jo netop det, han var, selvom han fremtrådte i en maskulin organisme. Så tænker vi ikke først og fremmest på ham som mand, men som menneske. Når han talte til mænd og til kvinder, så talte han ikke til manden i dem, eller til kvinden i dem. Han talte til mennesket i dem. Og det var jo netop på basis af den udfoldelse, både af den maskuline og den feminine pol i hans bevidsthed, som gjorde ham til et menneske i Guds billede. Hvor det med Guds billede ikke ligger i den ydre form, men netop ligger i den udstråling af tanker og følelser og handlinger fra hans bevidsthed, fra hans livsudfoldelse i hverdagen, til gavn for menneskene, ikke alene i hans samtid, men århundreder, ja årtusinder frem i tiden. Som model på det, vi skal blive. Vi ser det også her. Kristus på korset. Han, som kunne hænge på korset og sige, fader forlad det, de ved ikke, hvad de gør. Om sine bødler, om sine dommer, om dem, der havde råbt korsfæst ham. Intet had, ingen nag, vrede eller bitterhed eller irritation. Men denne koncentration i forbøn for dem alle. Både den lille skare, der samledes om korset og græd for ham, og den store skare, som havde jublet, og som havde råbt korsfest ham, som havde dømt ham, og som havde hængt ham op på korset. For de var jo mennesker. De var jordmennesker. Men det vil altså sige, at hver eneste af disse havde Kristusbarnet i sig, og har stadigvæk Kristusbarnet i sig. Og det vil igen sige, og rummer også, selvom det er en mand eller en kvinde, den modsatte på. Og det er det, dette billede samtidig symboliserer. Når de nu ser faderen og sønnen som regenter i himlen, så er det jo i den grad et udtryk for det menneskene, der kunne tage imod. De regerende, det var jo almindelighed, patriarker, ypperste præster, konger, det var mænd, det var mands samfund.
Jamen sådan har de jo. De kan bare se, hvilken umådelig ballade der er, når man vil have kvindelige præster i vor tid. Det viser jo dette patriarkalske samfund, dette samfund, hvor man mener, at det bør sig kvinden at tie i offentlige forsamlinger. Det er Paulus, der har sagt det. Man ser der, hvordan endda denne discipel var hyldet i denne specielle illusion. Det er ikke for at bebrejde Paulus noget, han kunne ikke være anderledes. Det fariseriske, det var også i hans bevidsthed, for uden der var så meget af det, hvor han blev den store forkæmper for kristendommen. Men i kristendommen og hele dens udvikling, der har jo også været det mørke. Tænk på alle religionskrigene. Tænk på alle de mennesker, der er blevet pint og martret i Jesu navn. Jamen der har vi jo også Herodes, som smigrede for de hellige tre konger, som gjorde sig gode venner med dem. Magtens princip har også blandet sig med kristendommen, og troet derved at kunne få magt over Jesus barnet. Og troet med mordet i Bethlehem, at magten så virkelig var sikker. Men Jesus barnet undslap til Egypten. Sådan fortæller den gamle legende. Og således er det også med Jesus barnet i det enkelte væsen. Til trods for den tilsyneladende triumf for Herodes princippet, som vi også kan se i vores verden, i mange variationer, så kan dette princip kun triumfere til en tid, for det underminerer sig selv. Den sæd, det har sået, må det høste. Og den sæd, det opvoksende Kristusbarn, eller Kristus bevidstheden i det enkelte menneske så, vil dette menneske også komme til at høste. Og derved vil det forvandles, og derved vil det skæbne forvandles, og derved vil efterhånden hele menneskehedens skæbne forvandles. Men det sker samtidig på basis af den modsatte pols vækst i bevidstheden. Og når vi ser det inden for det moderne samfund, så ser vi det jo derved, at mænd og kvinder bliver mere og mere menneskelige. Jamen det viser sig jo også på den måde, at det gamle patriarkalske forhold, det undermineres mere og mere. Og at kvinderne absolut ikke tier i offentlige forsamlinger, og heller ikke skal tie i offentlige forsamlinger, men tværtimod, på grund af det menneskelige i kvinden, og det vil sige væksten af hendes maskuline pol, og det menneskelige i manden, væksten af hans feminine pol, der må manden og kvinden på basis af det menneskelige i dem efterhånden kunne vokse og modnes til at skabe et menneskeligt samfund. Selvom de stadigvæk er mænd og kvinder, så vil det menneskelige vækst i deres bevidsthed få den modne til at skabe et samfund, der mere og mere er baseret på medmenneskelighed. Det er rigtigt, at disse kræfter kan komme til at udfolde sig på mange forskellige måder, også i blindgader og lignende. For menneskene ved jo ikke, hvad det er for en umådelig stor forvandlingsproces, de lever under. De så altså der på det forrige billede, hvorledes Jomfru Maria, der her symboliserede den feminine pol, gled ind i det, der var symboliseret som den guddommelige verden, side om side med det, der symboliserede den maskuline pol i den guddommelige verden. Nu er det her symboliseret som guder og gudinder. Sådan kender vi det også fra religionerne. Men det er jo bare symbolik. Guddommen kan vi ikke tegne noget billede af. Når Martinus skal skildre guddommen, så siger han, at det må blive som levende væsner inden i levende væsner. Det er Guds billede, og i faderens hus er der mange boliger. Gud har ikke nogen begrænset skikkelse. Og når man kommer bag religionernes mysterier,
så vil man også se, at det gælder alle de højere religioner. At alle disse mange gudebilleder, det er egentlig bare symboler på specielle guddommelige former for skabelse, guddommelige udtryksformer, aspekter i guddommens udfoldelse af energi. Med hensyn til den forvandling, som finder sted med det jordiske menneske, og som efterhånden skal gøre det til mennesket i Guds billede, så ser de netop skildret på dette symbol her, hvor vi ser hele reinkarnationsprincippets udvikling her yderst ude. De ser inkarnationerne i fysiske verden og mellemrummet imellem disse fysiske inkarnationer i de åndelige verdener. Og denne figurs vækst, de selv bliver bredere og bredere, betyder, hvordan jeg-bevidstheden fra kun at være instinkt betonet hos dyret, efterhånden vokser til den egoistiske tilstand hos det jordiske, primitive menneske, men efterhånden vokser frem til at blive den jeg-bevidsthed, der kommer til at opfatte sig selv som værende ét med evigheden, med universet, med guddommen eller faderen. Det er det, væsenet når frem til, når det når til den tærskel her. Men det vil igen sige, at det er det stadium, hvor Jesus barnet er blevet det modne Kristusvæsen, er blevet det væsen, som er i stand til at udfolde sin bevidsthed 100% i overensstemmelse med universets grundtone, som er akkurat det samme som julens grundtone. Så når vi fejrer julen med at give gaver, og netop med hjælpsomhed og gavmildhed, med den specielle julestemning, vi alle sammen kender, hvor vi måske nok synes, at forretningsprincippet, som jo i nogen grad også er Herodes princip, måske dominerer lige lovligt meget i øjeblikket, så er det dog sådan, at forretningsprincippet kan ikke ødelægge det, som er julens inderste. Gaveprincippet, juleglæden, det der man gerne vil glæde sig sammen med andre, og det som juletræet og det der at tænde lys om menneskene, som tager hinanden om hænderne og danser om træet, jamen det er jo symbolet på hele menneskeheden. Og alle disse lys på træet, jamen det er jo symbolet på hele verdensalten med alle de levende væsener, som er disse mikroindivider, der i sig selv udstråler lys imod hverandre, og som tændes ved hjælp af hverandre. Vi har i alle disse gamle skikke faktisk vidunderlige kosmiske symboler. Og samtidig symboler på den forvandling, som er ved at finde sted. Julestjernen, den symboliserer jo det samme som oplevelsen af den kosmiske bevidsthed. Det var julestjernen, som førte de tre vise mænd til Jesus barnet og gav det gaver. Og julestjernen, det er samtidig udstrålingen af de bevidsthedsenergier, som ikke blot skal svæve over Jesus barnet, men efterhånden trænger ind i dets dagsbevidsthed, således at væsenet selv bliver den strålende stjerne. Bliver det væsen, som med tanker, følelser og handlinger kommer til at lyse op i denne mørkes verden. Når vi fejrer julen specielt på denne årstid, så er det jo naturligt, for det er jo i denne guldens og mørkets kulminationstid, at vi længes efter lys. Ikke bare efter foråret og sommer, men faktisk også efter et kosmisk eller åndeligt, mentalt forår og sommer. Og det er jo netop det, selve julebudskabet taler om. At menneskeheden, som i øjeblikket lever i en stor mental vinterzone, er på vej imod et kosmisk forår og en kosmisk sommer. Men udfoldelsen af dette vil ikke ske ved mirakler, og heller ikke ved diktatur, men ved teknik, baseret på love,
kosmiske principper. Og det er dem, det jordiske menneske efterhånden vil lære at kende og vil lære at udfolde i sin egen tankeverden. De figurer, vi ser her, symboliserer netop den forvandling, der sker med mennesket igennem inkarnationerne op mod den tilstand der. Menneskene som fremtræder som maskuline væsener, helt nede fra dyreriget og i de primitive jordmenneskelige tilstande, med den feminine pol latent, og som feminine væsener med den maskuline pol latent, de udvikles, som vi ser det her, som mennesker, og det vil sige, at den feminine pol udvikles hos manden og den maskuline pol hos kvinden. Det betyder ikke, at mændene skal blive feminine, og at kvinderne skal blive maskuline. Der hvor man ser mænd, som er meget, meget udpræget feminine, eller kvinder, som er meget, meget udpræget maskuline, der kan man sige, at en vis overbalance har fundet sted, en uharmonisk udvikling af den modsatte pol, som i og for sig har ført, ja, man kan sige, til en form for blindgade og en form for sygdom, hvor det drejer sig om disse seksuelle afsporinger, som man også ved findes i mange variationer. Der kan man også sige, at mennesker har mulighed for at komme ind i blindgader under denne forvandlingsproces, man ikke kender til, men disse blindgader vil de kunne komme ud af igen. Men selve denne forvandlingsproces, som jo finder sted over mange inkarnationer, den kan, når man virkelig arbejder med sig selv, både i forhold til guddommen og i forhold til næsten i hverdagen, finde sted på den harmoniske måde, at den modsatte pol vokser, båret af menneskets intellektuelle og åndelige interesser og skabe evne. Der hvor et ægteskab for eksempel er baseret ikke alene på, at de to parforhold af hinanden som mand og kvinde, hvilket er naturligt, at de gør, men at de også deler hinandens og respekterer hinandens intellektuelle og åndelige interesser, og søger at hjælpe hinanden, og i det hele taget få noget fælles inden for dette område. Der står man over for et ægteskab, hvor ikke alene det maskuline og det feminine, men også det menneskelige spiller ind, og det har stor betydning. Men så kan man også se ægteskaber, hvor den ene part måske har stærke intellektuelle eller åndelige interesser, og den anden har det ikke. Den anden er måske ligefrem voldsomt jaloux på disse interesser. Man kan se ægteskaber, hvor den ene part netop har den modsatte pol stærkt udviklet, den anden måske ikke har det i så stærk en grad. Og der kan komme mange og store vanskeligheder. Det er dog ikke noget, som jeg kan komme ind på i detaljer af mit foredrag i aften, så vil der gå alt for lang tid. Men jeg vil bare nævne disse ting, fordi det har så stor betydning netop i den store forvandlings- og udviklingsproces, som vi befinder os i, at forstå, hvad det er for en rent kosmisk, teknisk forvandling og udvikling, der finder sted i vejen bevidsthed og vejen organisme, og hvor vi kan gøre noget til selv at arbejde på, at den skal blive harmonisk og til gavn for helheden. Når vi læser hele det symbol netop på denne led, så ser vi her, hvordan der af dyreriget netop her i stallen og i krybben vokser denne Jesus barn frem, som engang skal blive et modent Kristusvæsen. Men der ser vi også disse forskellige figurer her, som symboliserer tanke, klima og som et sådan væsen kommer igennem i en hel inkarnationsrække. Det vil sige, her har vi den fysiske organisme, som efterhånden gradvist degenererer som han og som hundvæsen, men det er noget, der sker over en lang, lang epoke, og det vil sige, når vi så engang er nået herop til, så vil den form for formering, der nu finder sted, den vil afløses af en anden, som er baseret på tankekraft. Men det er jo noget, der ligger langt ude i fremtiden. Men det er noget, som naturligt vil blive en følge af den udvikling, som menneskeheden allerede er inde i. Her har vi det princip, som går dybt ned, helt i dyreriget og helt ned
til de kødædende planter osv., det dræbende princip. Her ser vi det intellektualiserede hos det jordiske menneske. Her ser vi materialismens princip. Og her ser vi alle disse forskellige former for blindgader af mange forskellige arter, som mennesket i denne forvandlingsproces kan komme ind under. Her ser vi det princip, som netop afløser væsenets bundethed af Herodes princip og af det intellektualiserede djungleprincip. Det er lysets og næstekærlighedens princip, som vil komme til at bære væsenet op i de høje åndelige verdener. Her ser vi kunsten, her ser vi religionen, og her ser vi, hvad jeg i særlig grad vil ind på nu, de psykiske evner. De psykiske evner, det er jo også dem, der forbinder sig netop med mystik. Og de ser, hvordan de går helt ned, faktisk i dyreriet, til instinktet. Dyrene er jo i stand til, ofte ud fra evner, som menneskene synes var mystiske, at foretage mange, mange mærkelige ting. Trækfuglene for eksempel. Hvordan kan de finde vej og så videre? Jamen det er jo på grund af deres instinkt, siger man. Og det vil faktisk sige en degenereret kosmisk bevidsthed helt fra en tidligere spiral. Det er ganske specielle psykiske evner, disse dyr har, og mange, mange andre dyr. Heste og hunde og katte, for eksempel, de kan være i besiddelse af meget stærke psykiske evner, og også se ind i den første sfære i den åndelige verden mange gange. Der er jo mange gamle beretninger om, hvorledes heste, hunde og katte har kunnet se spøgelser. Men lad os koncentrere os om det her, hos det primitive jordmenneske. De ser også, hvordan disse psykiske evner her har den røde og den orange farve, og så det gule. Det betyder, at disse psykiske evner her er forbundet med tyngdeenergien, med instinktet og med den primitive følelse. Så det er det, vi møder for eksempel hos medicinmændene i Afrikas jungle, hos eskimoernes åndemander, hos alle disse mange udøvere af mere eller mindre sort magi inden for de forskellige primitive religioner. Det er jo ofte sådan, at moderne forskere er forbavsede, det var lidt for tidligt, undskyld, at moderne forskere er forbavsede over de ejendommelige psykiske evner, som disse medicinmænd er i besiddelse af. Mediumistiske evner i mange forskellige variationer. Men det er jo ikke i almindelighed hos disse væsener. Evner, som har høje formål. Meget ofte er det bare til gavn for deres egen magt over stammen. Det vil altså sige en form for meget primitiv religion, hvor deres magt spiller en stor rolle. Langt, langt tilbage i tiden har vi også haft levet i samfund, hvor sådan religioner har gjort sig gældende, og de har også helt op til vore dage kunne spille deres rolle på særlige steder af kloden. Men der tænker jeg ikke blot på Afrika, men også på Asien. Og for eksempel på Tibet. Når man skal se på hele jordkloden til menneskehedens videre udvikling, og forstå, at alt det, der foregår i øjeblikket i Rusland, Amerika, Indien, Kina, Japan, Tibet, Skandinavien og mange, mange andre steder, jamen så er det jo alt sammen led i den store forvandling på lang sigt, som foregår med jordklodevæsenet som en udvikling, og med hele menneskeheden og de enkelte mennesker som en udvikling. Og det, der er foregået i Tibet, er ikke tilfældigt heller. At materialismen i kraft af de kinesiske kommunister har fået magten, at Dalai Lama blev jaget ud, og at denne ældgamle kultus, som det har fundet sted igennem så umådeligt lange tider, efterhånden skal forsvinde. Det vil sige, at det væsentlige i den er værdi, det skal ikke forsvinde. Det, som har forbindelse med en kristusbevidsthed, det forsvinder ikke. Men alt det andet, det må forsvinde. Der har i Tibet været, hvad jeg siger, at flere af dem, som har læst bøger fra Tibet, har kunnet læse noget om,
Det er begrænset, hvad der kunne komme til Vesten af beretning om alt dette, men der har i Tibet eksisteret så umådelig mange variationer af sort magi. Og denne sorte magi, den er ikke i forbindelse med menneskehedens videre udvikling. Tværtimod, det er forbindelser bagud til disse ældgamle lavpsykiske kræfter, og det er noget, som må dø ud, når menneskeheden skal udvikles frem til den tilstand, at de skal have kosmisk bevidsthed og skabe et virkeligt menneskeligt samfund. Så må disse kræfter forsvinde. Og det er det, de også er ved at gøre. Men samtidig må de psykiske kræfter jo vokse frem til denne udfoldelse af den højpsykiske evne. Og det er det, de også er ved. Og det er netop ved at forbinde religion og teknik. Således at menneskets skabende evne ikke bare forbindes med at skabe maskiner og arbejde med fysisk videnskab, men at den også kommer til at udfolde sig som åndelig skabelse og som åndelig videnskab. At man ikke bare bliver en fysisk kemiker, der blander stoffer i et laboratorium, men at man også bliver en kosmisk kemiker, som er i stand til at blande stofferne i sin egen bevidsthed på en hensigtsmæssig måde, nemlig den måde, som er i overensstemmelse med universets grundtone og julens grundtone, den er ved at til gavn for helhed. Vi ser her, hvordan religionen degenererer, og kunsten, som har været i religionens tjeneste, degenererer. Det betyder ikke, at kunsten skal forsvinde, men det vil sige, at den efterhånden mere og mere skal udvikles til livskunst og forbindes med alle mulige andre grene, og at kun det, der er kunstner, ikke skal være et fag, men skal være noget, flere og flere mennesker vokser frem til at blive, at kunne udfolde kunstneriske skabende evner på mange forskellige områder, men i forbindelse med selve livskunsten. Og det vil igen sige en udfoldelse af psykisk kraft til gavn for helheden. Men der er det, at studiet af åndsvidenskaben, som efterhånden vil føre frem til julestjernen, som vi ser her, til ikke alene dåben i Jordan, men også forklarelsen på bjerget, og efterhånden til opstandelsen. Opstandelsen, det vil ikke bare sige det, at man lever efter døden, men det vil sige, at man kan leve her i de dødes rige, for det er faktisk denne verden, hvor mennesker tror på døden og udfolder langt mere dødskraft end livskraft. At man kan leve her i de dødes rige, uden at udstråle dødsenergi, men tværtimod at være en julestjerne, et julelys, et væsen, som med udfoldelse af livsglæde og humør, praktiske, kunstneriske, tekniske evner, livsglæde og mange gange bare små ting i hverdagen, der kan udfolde sig igennem ens øjne, gennem ens væremåde, gennem et smil, gennem et klap på skulderen, gennem en praktisk håndsrækning i den ene eller den anden variation. Alt det, det er jo julegaver. Det, der egentlig er princippet med at give julegaver, og det, der efterhånden skal sprede sig over hele året, det er at kunne give sig selv. Og sig selv, det vil jo sige de evner i en, der efterhånden vokser i stærkere og stærkere grad til at blive til gavn for helheden. Der, hvor et menneske kan mærke sine egne evners vækst til gavn for helheden, der kommer dette menneske til at mærke noget af det mest vidunderlige, det kom til at opleve. Der får det selv en julegave, og der er det i stand til at give julegaver. Det vil jo netop sige at give de gaver, som er i overensstemmelse med julens princip, med fred på jorden og blandt menneskene, en velbehagelighed. Og den velbehagelighed, den består ikke just i, hvad vi sådan kalder behagelighed, men den består jo netop i den tilstand, hvor menneskene ved udfoldelse, vekselvirkning af tanker og følelser og handlinger, kan skabe en verden af ånd og kunst og skønhed og frihed og fred og næstekærlighed.
En verden, hvor livsglæden og humøret samtidig udfolder sig på basis af, at mennesket ser det underfulde i livet. Den gamle Einstein, han har skrevet, at det menneske, som ikke mere kan undres, det menneske, som ikke kan se det underfulde i livet, det er næsten dødt. Jamen, der er jo så mange mennesker i vores verden i dag, som ikke kan se det. Jamen, det er jo også det, der viser, at de lever i de dødes rige. Men når mennesket efterhånden vokser frem til at kunne se det underfulde, og faktisk også med sine egne tanker og følelser og handlinger, og kunne udfolde det underfulde, og det må man ikke tro, at det behøver at være noget forfærdeligt mystisk og overnaturligt og ejendommeligt. Men det er jo netop at kunne gøre de ofte ganske små ting i hverdagen, som på en glædelig måde kan overraske, og måske samtidig ligefrem på en glædelig måde chokere andre mennesker, kan gøre livet langt mere levende og rigt for andre mennesker. Og det kan det menneske der, hvor det arbejder med sine evners vækst til gavn for helheden. Men der kan vi jo også netop slutte med, at det er noget, som et menneske ikke kan gøre bare af sig selv. Hvor model, nazareeren, han sagde, hvad jeg gør, det gør jeg ikke af mig selv, men faderen gennem mig. Det vil sige, at de guddommelige energier, de stråler igennem det væsen, som efterhånden kan blive guddommeligt redskab, som gennem sin bevidsthedsverden og sin fysiske organisme kan lade de guddommelige energier stråle videre ind i den fysiske verden til gavn for de levende væsener der. Jamen det er det, der er julens princip. Det er det, der er at skabe fred på jorden og blandt mennesken en velbehagelighed. Og det er det, der er det inderste i at give julegaver. Men der må mennesket også koncentrere sig på du, som er i himlene, og be om magt og kraft og tålmodighed og kærlighed og livsglæde nok til at kunne komme igennem vanskelighederne og hjælpe andre, ikke udenom deres vanskeligheder, for det er måske nogen, de netop skal igennem for at gøre de nødvendige erfaringer, men at hjælpe dem igennem dem ved den kraft, som udgår fra os. Der, hvor det enkelte menneske efterhånden kommer ind på den bølgelængde. Ja, der er det julens bølgelængde. Og der er det på bølgelængden med universets grundtone. Der har det forladt mysteriernes land. Der er det begyndt netop ud fra dåben i Jordan. Det vil sige, den indre fornemmelse af enheden med det guddommelige og at kunne være en tjener for guddommen, bare i det ganske små. Ydmygheden er jo der, noget som er nødvendigt for mennesket. Men har det den indstilling, så vil det også kunne blive et væsen, der er, selvom det måske bare er et ganske lille julelys, dog et julelys, som gør sit til inden for den lille del af verden af universet, som er den hverdag, hvor han eller hun lever. At kunne lyse op med livsglæde og hjælpsomhed, med kraft inden for praktiske og andre områder til gavn for helheden. Og hvor mennesket gør det, der vil det så, og der vil det komme til at høste, der vil det skabe lys omkring sig, og dette lys vil gøre, at døden engang bliver en vidunderlig oplevelse, at angsten for livet, såvel som for døden, forsvinder, og at mennesket virkelig kommer til at opleve sig selv som et med faderen og et med evigheden, og vokser frem til at blive et Kristusvæsen, som engang i fremtiden vil være i stand til at skabe så utrolige ting, som det med vores nuværende bevidsthed vil lyde alt for fantastisk at tale om. Men arbejde frem imod det, det går jo netop igennem den religion og den teknik, hvor mennesket ved at indstille sig på den guddommelige hjælp igennem væsenerne fra de åndelige verdener,
som vi kan komme på bølgelængde med derigennem, og som virkelig lønligt går iblandt os, selvom vi ikke kan se dem, har mulighed for at få den inspiration, de impulser, den hjælp, som er hjælp fra guddommen, til at gøre livet i denne verden lysere og skønnere for de andre. Og dermed vil jeg ønske dem alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår og på gensyn i 1960. Og tak for i år.